Velkommen til Børnetiden. I dette afsnit er det Jeanne, der er gæst, og det er hendes historie, vi skal lytte til. Som vi tidligere har fortalt, har vi valgt af de 2 første afsnit af Børnetiden af vores egen historie. Det har vi gjort for at være åbne omkring, hvorfor vi laver podcasten, og for at vise kommende gæster, hvordan en samtale kan foregå. Jeannes historie er en fortælling om en barndom, som er præget af utryghed, og om vold, og om tæsk fra en mor, og om en far, der er fraværende, især når han er på druk, og om at vokse op i et hjem, hvor tryghed ikke er en selvfølge. Det er også en historie om overgreb, og om psykiske og verbale overgreb gentagne gange i barndommen. Og om at få skylden for det, der skete, og derfor bære rundt på en skyldfølelse, som ikke hører hjemme hos et barn. I dette afsnit går vi ikke efter detaljerne, vi går efter oplevelsen. Børnetiden handler ikke om at placere en skyld, og det handler ikke om at pege fingre. Det handler om at forstå, hvorfor det, vi er vokset op i, kan sætte spor, også langt ind i voksenlivet. Samtalen foregår i et roligt tempo, med plads til pauser og med plads til stilhed. Det er Jeannes historie, fortalt på hendes præmisser. Velkommen til Børnetiden. Velkommen til, Jeanne. Tak. Det er vores andet afsnit. Mm. Og nu er det tid til, at vi skal høre din historie. Men vil du starte med at præsentere, hvem du sådan lige er? Det kan jeg godt. Jeg hedder Jeanne. Jeg er 43. Jeg er gift med dig. Vi har været gift i 25 år plus. Og jeg er uddannet pædagog. Og vi har 2 store voksne børn sammen. Og et lille barnbarn. Det er cirka det samme, som jeg også kom frem til. Præcis. Ja. Så. Podcasten handler jo lidt om vores historie. Mm. Og for at give lytteren sådan et lille perspektiv og noget at se ind i, så kunne jeg godt tænke mig måske sådan en hurtig overflyvning, helikopteroverflyvning af din barndom og ungdom. Sådan hvor vi er henne i landet, og hvad er tidsånden og sådan miljøet du måske er i, og hvordan måske du også selv var som barn. Ja. Mine forældre blev skilt relativt tidligt i mit liv. Så jeg har sådan 2 verdener, jeg sådan går igennem, synes jeg. Men det første, det er det her med skilsmissebarn, og så er der ellers alkohol og utryghed og... Er det i begge verdener, alkoholen den er, og Ja. utrygheden? Ja, det er det. Og så er der fravær af forældre på hver sin måde dog. Min far var fraværende fysisk, min mor var fraværende psykisk, når der kom alkohol ind. Så vil jeg jo sige, der har manglet kærlighed og noget helt basalt som mad ved min mor. Så ja, så levede de jo, altså min mor er jo meget, de er jo døde begge 2. Min mor var meget social, elskede at være sammen med mennesker. Min far ikke så meget. Så det var også 2 vidt forskellige billeder af de hjem, jeg er opvokset i. Når du nu siger 2 verdener, hvordan skal det så forstås? Blandt andet det sociale. Altså hjemme med min mor var der altid mennesker. Jeg husker altid, der var mennesker. Hvor hjemme med min far, der var det meget min far. For det meste. Der kunne godt indimellem snige sig en kæreste ind, men det hed så virkelig så sjældenhederne. Og så samtidig med, så er der også det, jeg vil kalde klasseforskel. Ude ved min mor, som boede i Vollsmose, der var vi, jeg tror sgu ikke, jeg siger for meget, hvis man siger socialt udsat. Altså det var i hvert fald de færreste af den omgangskreds, min mor havde, der havde et job, hvis nogen. Jeg kan ikke lige bringe nogen frem, når jeg lige tænker om det.
Hvor hjemme ved min far, som var ude i Bolbro, der havde man jobs. Altså der stod man op og havde en hverdag fra mandag til fredag, og vidste godt, at der ligesom, altså den der tilgang, at man stod op og tog på arbejde for at få nogle penge ind. Hvor ude ved min mor, der handlede det om kontanthjælp, ikke? Altså man gik på kommunen, hvis man ikke havde fået sine ydelser. Ja, så lidt en, ja, som du selv siger, socialklasse og så en arbejdsklasse. Ja, vil jeg sige. Var din far en del af arbejdsklassen også, eller? Nej. Jo. Altså kort. Han er uddannet. Altså, han er ikke. Han var. Han var uddannet maler. Og havde også job. Men bare, jeg husker det ikke som ret længe. Til at starte med, der han må simpelthen have været på noget kontanthjælp af en art. Og så senere hen bliver han førtidspensionist. Og det bliver han, fordi jeg tror, de kaldte det malerhjerne, men jeg er faktisk usikker på, hvad han fik den for. Det har jeg ikke nogen viden om. Men ja, han var faktisk uddannet. Ja. Han havde faktisk et job engang. Skal vi vende om din mor? Ja, havde ingen uddannelse. Og altså hun har fortalt mig, at hun engang havde et job. Jeg har aldrig oplevet hende stå op og passe et arbejde. Så hun var på kontanthjælp? Okay. Ja. Og var det altid. Altså. Og så skulle hun jo i det her beskæftigelse, tror jeg det hedder. Aktivering, ja. Og det dansede hun jo op til en gang imellem på nogle forskellige steder, og så fik hun jo en lægeerklæring på et eller andet, som så gjorde, at så behøvede hun jo ikke at dukke op i en eller anden rum tid igen, og så kunne hun jo så sidde hjemme og drikke sin øl i ro og fred, uden at blive irriteret af en sagsbehandler eller et møde, hun skulle dukke op til. Ja. Du nævner alkohol. Hvad ligger der under det? Der ligger, at begge mine forældre godt kunne lide at drikke alkohol. Det tror jeg egentlig, det har de gjort også, da de var sammen, da de var min mor og far sammen. Men jeg opdagede i hvert fald først, at ingen af dem kan styre det overhovedet, da de går fra hinanden. Men jeg har som så heller ikke nogen erindring om, da de er kærester og er sammen, og vi bor sammen alle sammen. Det kan jeg slet ikke huske. Jeg har billeder af, hvor det ser rigtig hyggeligt og rart ud. Dejligt, kærligt. Men ingen efterfølgende. Men der oplever jeg i hvert fald, at det er noget, de ikke kan styre. Det er noget, der skal indtages i så store mængder, at jeg er fuldstændig uforstående over, hvordan de kunne være lige efter. Det var så meget øl, at min mor brugte alle sine penge på det. Det var vigtigere for hende, at hun fik drukket øl, end at jeg havde mad. Og det er så det, der ligger under sult? Ja. Det er det, og jeg kan huske en episode, hvor jeg spørger til, hvor vi er oppe i Center Øst, og spørger, om jeg ikke må få sådan en juice. Og hun siger, nu måtte jeg jo for helvede kunne se, at hun lige har brugt sin sidste penge på øl, så nej, der var sgu da ikke, så jeg kunne få en juice. Og det var sådan, det var. Altså, der var ikke til, at jeg skulle have noget, når hun skulle have sin øl. Og så var det fuldstændig ligegyldigt, om det var mad eller en juice. Ølene var primært. Og så måtte vi se, hvad der altså blev levnet, hvis noget. Ja. Og det samme med den her utryghed, altså hvor min mor, hun drak jo ustyrligt meget, men hun gjorde mig utryg, fordi jeg aldrig vidste, hvor jeg havde hende.
min far havde sådan nogle skønne historier om, at min mor var sådan en skøn kvinde. Hun var så klog, og de havde nogle vilde samtaler og sådan noget. Og hver gang jeg så hende, så var jeg så bare sådan en pissefuld kvinde, der havde det grimmeste sprog, jeg nogensinde har lyttet til. Og det gjorde mig utryg, for jeg vidste ikke, hvor jeg havde hende. Altså jeg vidste ikke, hvilken mor jeg fik, når jeg trådte ind ad døren. Det var en vild oplevelse. Ja, det kan jeg sådan så godt forstå. Jeg har bedt dig om at forberede nogle historier, som har sat sig spor i dig på den ene eller den anden måde. På godt eller ondt. Vil du starte med en? Ja, det kan jeg godt. Jeg tog den her med. Jeg tog den her med, fordi det er det første, jeg husker. Det er, at min mor smed min far ud. Der bor vi i Egeparken, i stueetagen. Og min mor, hun er så vred. Altså hun råber så højt. Og min far, han står ude på græsplænen. Og min mor, hun griber alt, hvad hun kan komme afsted med af min fars ting, og kaster dem efter ham. Og jeg husker, at LP'er, de fløj som sådan en form for frisbees efter ham. Og han render sådan rundt og prøver at samle det sammen. Imens hun bare bliver ved med at finde ting og smide og kaste med. Og jeg husker, at jeg er så ked af det, og jeg står bare og skriger. At for det første så vil jeg have, at de skal stoppe. Og det næste er så, at så vil jeg til min far. Hvad er min far? Og min mor, hun er bare sådan, ja, men du er fandme lige så dum som din far, du burde have din far, eller sådan noget lignende, får hun sagt. Men jeg fik ikke lov til at gå ud til ham. Hun bremser mig hele tiden, imens hun blev ved med at kaste med ting og råbe af ham. Og på et tidspunkt, så er det ligesom om, at så har hun fået afløb for det, hun skal have afløb for. Så lukker hun terrassedøren. Som om, at det var det. Og der husker jeg bare, at jeg kigger ud på min far, og så står jeg bare og græder og skriger. Altså jeg er sådan, min far, altså hvad skal der nu? Jeg vil have min far. Og min mor tager mig i hånden, vender mig rundt, og så går vi, jeg tror vi går op på første sal, eller sådan noget, hvor hun kender dem, der bor der. Og så er det ligesom om, at så skal jeg bare stoppe mit piveri. Nu er vi videre. Det er sådan den første, hvor jeg tænkte, hold da op, mine voksne har jo ikke styr på noget som helst. Altså det virkede, altså det er min første følelse, at det virkede så uvoksent. Altså fordi det var helt voldsomt og vanvittigt at stå og være vidne til. Jeg har ingen anelse om, hvor gammel jeg er, men jeg er lille. Og det er det første, jeg husker. Jeg husker bare de der LP'er, der bare flyver igennem luften efter min far, der står foroverbøjet for at samle dem op. Det er sådan en helt syret oplevelse. Men det er sådan det første, jeg husker, hvor jeg sådan... Jeg plejer at kalde mig selv en lille voksen. Jeg blev tidligt voksen. Eller havde en følelse af, at jeg skulle være tidligt voksen. Det er man ikke. Altså man har jo ikke styr på noget som helst som barn. Men det er den første oplevelse, hvor jeg sådan tænker, okay, jeg bliver simpelthen nødt til at have styr på mig selv så. Ja, og den der følelse af ikke at have voksne omkring mig, der, altså de har jo ikke styr på noget. Nej, du er alene. Ja. Altså for hvis I ikke kan finde ud af det som min mor og far, ja, hvem skal så? Ja. Ja. Og så har jeg altså lige så længe jeg kan huske, der har det her alkohol jo fyldt for dem begge to. Min mor blev jo jeg kan jo ikke huske min mor som ædru som sådan, men i hvert fald når hun var fuld, og jo højere promillen blev, jo voldsommere blev hun, både verbalt, men så sandelig også fysisk. Og jeg må
Jeg har en erindring om, at jeg husker ikke, at hun aldrig, altså at hun ikke har skældt mig ud altid. Altså hun har altid været sur på mig og vred på mig, og jeg har fået tæv i et væk. Og alt var altid min skyld. Er det fordi, eller har du en idé om, hvorfor at det var sådan? Altså jeg tror, til at starte med, tror jeg det er, fordi hun ikke har selvindsigt. Men det næste er, fordi da min far og hende går fra hinanden, der brister alt det, som hun har drømt om. Hun vil uhyrligt gerne lege mor, far og børn. Og min far har aldrig ville det. Så hele den der idé og illusion, hun havde om, at hvordan man leger mor, far og børn, den brister. Og det tillægger hun så mig og min far skylden for. Fordi det er lidt nemmere, end at man selv måske havde nogle fejl og mangler. Så det starter jo sådan helt i det små med, hvor hvis det ikke var på grund af din far, så havde jeg måske haft en uddannelse. Eller hvis du ikke havde haft epilepsi, og jeg skulle rende på sygehuset med dig tid utid. Eller hvis du ikke havde haft den her hoftelidelse, så... og det er jo bare faktisk på grund af mig, at du blev sat i en kørestol, så du kunne få ro. Og, altså det var sådan hele tiden sådan noget... Enten så skulle hun selv stråle i historien, eller også så skulle mig og min far bare væltes ned. Altså så var det vores skyld, at hun var, hvor hun var. Og jo mere fuld hun bliver, som man jo gør som alkoholiker, jo værre blev hun bare. Og jeg tænker, det er det, der gør, at hun... Og så var jeg jo nem. Jeg var der jo. Så det var jo enormt nemt at bare afreagere, tror jeg måske, jeg vil kalde det på mig. Altså, jeg var der jo. Ja, du var et evigt minde. Ja. Jeg kiggede hende lige i øjnene hele tiden. Og jeg har jo ladet mig fortælle igennem hele mit liv, at jeg ligner min far. Så jeg tænker, det må da også have været hårdt og irriterende at ramme hende følelsesmæssigt. At for helvede, du står lige her, og du ligner din far, og I har ødelagt det hele for mig. Så hun har i den grad givet mig tæv. Hun har jagtet mig ude i Vollsmose. Fysisk også? Altså, ja. Altså hun... vi havde jo glæden af mange døre i lejligheden. Og det er jo sådan, at man kan løbe ud til restdøren, og så hele vejen rundt, og løbe ind ad hoveddøren, og løbe ud igen. Det har jeg sgu nok gjort 100 gange. Og min mor, hver gang hun landede på de der fliser, så synes jeg bare, så vidste jeg bare, shit, så hun tæt på mig. Så løb jeg ind hurtigt. Og hun fangede mig altid. Altså, enten så fordi jeg ikke havde luft, eller fordi jeg ikke vidste, hvor jeg skulle løbe hen, eller fordi, jeg ved det ikke. Men en eller anden årsag fangede hun mig altid, og så fik jeg så mange tæv. Altså lussinger, og jeg blev skubbet ind i ting, og jeg blev revet i håret. Og det var så voldsomt. Men hun var så vred. Altså hun blev så vred, når hun indtog det der alkohol der. Hvor min far, han drak jo ikke, når jeg var der. Han forsvandt jo. han var jo det, man kalder, han tog jo på druk. Og gjorde det jo lige fra han, jeg husker det, som lige fra han fik forældremyndigheden over mig. Altså du boede hos din far? Ja, det kommer jeg til i 90, tror jeg det er. Da jeg er 8 år gammel. Og jeg husker det nærmest fra det af, at så når man havde fået sin penge den første i måneden, eller når min far havde, så forsvandt han lige et døgn eller 2. Mens du var hjemme, eller? Ja. Der var ikke nogen, altså hvor man kan sige, jeg var faktisk ude ved min mor hver anden weekend. Så det omfang kunne han jo for så vidt have drukket 2 weekender om måneden, ikke? Det var egentlig ikke sådan, det skulle hænge sammen. Altså det behøvede det ikke. Det var egentlig bare, at nu var der penge. Og nu tog han afsted. Ja. Og nogle gange tog han ud til en kammerat og var. Og andre gange tog han på værtshus. Men summa summarum er, at jeg var alene. Jeg var alene hjemme, og det var ligegyldigt, om det var sket en lørdag, eller om det var en tirsdag, at der var lønningsdag. Så klarede jeg mig selv, så måtte jeg sørge for mig selv, og var det skoledag, så måtte jeg selv huske at gå i ordentligt tid i seng, og så stå op næste morgen til et vækkeur, og tage op og passe min skole, og så måske håbe på, at han var kommet hjem, når jeg havde fri om eftermiddagen. Det var ikke altid, han havde det. Lige haft lyst til at være hjemme på det tidspunkt. Så nogle gange var det jo så 2 dage, sådan,
var alene, ikke? Så det var meget sådan forskellige måder, de drak på, og hvordan de opførte sig på over for mig, alkoholmæssigt. Hvor min mor, hun var der jo, altså, hvor min far, han forsvandt. Ja. Og det var jo ikke altid, jeg vidste, hvor han var. Altså, nogle gange gættede jeg jo. Nogle gange, der vurderede jeg, at han måske var på et værtshus, som jeg så ringede til. Og så, når jeg ringede, så kunne jeg høre, at der blev sagt et eller andet, og så lige pludselig, så var han der ikke. Ham, nej, han er ikke her. Nej. Og det var så tydeligt, altså sådan, at på et tidspunkt, så finder de ud af, hvem jeg er, når jeg ringer, at dialogen blev en anden. Altså, de kunne med det samme, at jeg siger, hej, det er Janne, jeg vil bare lige høre, min far Per, han er, nej, vi har ikke nogen Per i dag, eller sådan et eller andet. Sådan. Ja. Jeg tænker, det har du fandme ikke noget viden om, men, altså, men sådan blev det, da de fandt ud af, at jeg faktisk i ny og næ ringede rundt for at få en indikation for, hvor er min far. Ja. Jeg vil bare gerne vide, hvor han var. Det er jo ikke så mærkeligt, at man ville det som barn jo. Nej, men han ville ikke vide. Lad mig vide, hvor han var. Men det var vel lige så meget, fordi han ikke mente, at du skulle se ham fuld og sådan ting. Ja, altså det har været hans holdning altid. Fordi han mente, at jeg havde set fulde mennesker nok hjemme med min mor. Igen det her med, at hun er den sociale, ikke? Og der var altid mennesker der, og det var altid hjemme ved mor, der drak. Og hvis det ikke var hjemme med min mor, så tog hun mig bare med til der, hvor vennerne ellers var henne og drak. Der var min far sådan, det behøvede jeg ikke at se mere af, da han fik forældremyndigheden. Og det er jo en smuk tanke. Hvis den så også lige var blevet til, at han så var hjemme hos mig, og ikke selv tog på de drukture der. Men nej, hans holdning var faktisk, at jeg ikke skulle se fulde mennesker. Men han holdt den ikke, vil jeg sige. Han tog mig med en gang imellem. Eller der skete i hvert fald nogle gange, når vi besøgte nogle af de få venner, han havde, så gik der jo alkohol ind. Og så var det jo så, at de drak sig så fulde, at den ene gang, der falder han faktisk ned ad trappen med en barstol. Og så bliver han lagt i seng, og jeg husker, at vi bliver lagt i seng, ham og jeg, af de her venner. Klokken er før klokken 20 om aftenen. Og jeg kan bare huske, at jeg ligger og kigger op i sådan et kæmpe lyst rum. Og min far ligger og bobler, fordi han er så fuld. Og så på et eller andet tidspunkt, der er jeg jo faldet i søvn, og vi kommer så op næste morgen og tager hjem igen, ikke? Men det var ligesom om, at den episode, det er sådan, det sociale, jeg husker. Altså, det var der, hvor han måske godt vidste, at det skulle jeg jo ikke. Altså, det var jo ligesom hans eget holdning, ikke? Men han var jo også på druk, da jeg fik blindtarmsbetændelse. Altså det er jo lønningsdag, fandt jeg ud af senere. Og jeg har så frygtelig ondt i min mave, da jeg vågner om morgenen og siger til min far, jeg kan ingenting. Min far fortæller mig, at han tror, at det er en maveforkølelse, og jeg til dato ved ikke, hvad det er. Maveforkølelse? Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror aldrig, jeg har lidt af det. Men han lader mig i hvert fald blive hjemme og fortæller mig, at vores nabo har han fortalt det til, at jeg ligger syg, eller i hvert fald skidt hjemme med sengen, og hun kommer ind og kigger til mig på et tidspunkt, hvis det. Og det gør hun også. Hun kommer ind med nogle små æblestykker med sukker på, og noget vand, og jeg kan ingenting. Jeg hverken har noget at spise, jeg vil ikke have noget at drikke, og det gør så frygteligt ondt. Min far og den nabo her, det ved jeg ikke, er der 15 meter fra hendes hoveddør til vores eller sådan noget. Der er ikke langt i hvert fald. Men på et tidspunkt, så bliver hun så utilpas ved, at jeg ligger den alene, at hun synes, at jeg skal komme ind til hende. Og det tager mig lige godt 30 minutter at gå de meter der.
jeg kan ikke gå. Det gør så ondt. Alt går ondt. Hun får lagt mig på sofaen, og på et tidspunkt så ringer hun efter lægevagten, som kommer ud og kigger til mig, og han trykker 2 fingre ned i højre side. Og det gjorde egentlig relativt ondt. Da han giver slip, der græder jeg. Altså, jeg sidder som en kat, føler jeg, oppe i loftet med neglene først. Jeg har aldrig oplevet sådan smerte. Og han siger, ja, jeg er ikke i tvivl. Du har blindtarmsbetændelse. Du skal på hospitalet. Og så panikker og græder jeg endnu mere. Og så sådan, jeg skal ikke på noget hospital. Og hvad er det for noget? Og så siger jamen, det skal du. Og jeg prøver lige at se, om der er plads til det ude på Odense sygehus. Og hvis der ikke er det, så må vi finde et andet. Og nu kan jeg ikke huske hvilket, men jeg husker det som om det er et jysk sygehus, han nævner. Og min panik går bare i gang, og jeg sådan får sådan nærmest råbt til ham, at det skal jeg ikke. Fordi min far kan ikke komme på et andet sygehus, og min mor kan heller ikke, fordi der er ingen af dem, der har hverken kørekort eller bil, eller penge for den sags skyld. De har ikke en chance for at komme til mig, så jeg skal på Odense sygehus. Altså. Men han skulle nok se, hvad han kunne gøre, siger han stille og roligt. Prøver at berolige mig i den her panik, tænker jeg, nu kører. Og inden jeg ser mig om, så bliver jeg lagt op på sådan en borger, kørt ud af min nabos dør, og så er der sådan nogle fliser, som gør frygtelig ondt at køre på, når man har blindtarmsbetændelse. Bliver lagt ind i ambulancen, kørt heldigvis på Odense sygehus. Og jeg husker ikke som sådan ret meget derfra, anden at på et tidspunkt, så står min far der, og jeg er så glad. Altså sådan, et menneske, der, det var rart, ikke? Altså, en jeg kender, og min tryghedsperson i den grad, selvom han også tit var væk. Men det ender faktisk med, at han så lige pludselig kigger på mig, og så siger han, ja, jeg måtte jo lægge mit ur i pant i taxaen. Og jeg sådan, hvad? Ja, fordi jeg skulle skynde mig herud. Jeg har da ikke lige nogen kontanter til at køre herud. Det svarer jeg ikke på. Og så lige efter så siger han, ja, og jeg er da egentlig forresten heller aldrig blevet så hurtigt ædru, som efter jeg fik det opkald af naboen. Og så blev det sådan en skyldsfølelse om, at nu havde jeg bare tilladt mig, nu hvor han så havde hygget sig med nogle øl, og få blindtarmsbetændelse. Hvad i alverden foregår der? Og det var sådan, det meget tit var. Altså det var sådan, hvis det ikke havde været for mig. Altså, hvor kunne min mor og far bare have hygget sig, og have haft så få krav stillet til dem. Ja. Og der husker jeg, at den der ensomhed husker jeg ikke, men jeg bliver i hvert fald ked af det. For jeg føler faktisk, at jeg får skæld ud. Ja, for at blive syg. Ja, for at have blindtarmsbetændelse. Fordi jeg vidste jo, at jeg ikke havde gjort det her med vilje. Altså det var jo ikke noget, jeg lige havde besluttet, at jeg gerne ville være så syg. Men du havde jo også gjort ham opmærksom på det, inden han tog afsted jo. Det havde jeg. Men ja. Det var ret voldsomt. Jeg husker det som voldsomt. Jeg husker det jeg synes, det var voldsomt at få skyld for, at jeg nu skulle opereres, og som jeg faktisk også var lidt bange for, sådan, men det bliver der ikke spurgt ind til. Hvor gammel var du? Jeg har lyst til at sige 11. Så er du også bare et stort barn jo. Altså et sted mellem 10 og 12 vil jeg sådan skyde på. Ja. Ja, jeg var ikke... Nej, jeg var ikke stor. Nej. jeg var i hvert fald ikke der, hvor man tænker, den klarer du lige selv, ikke, skatpige? Det gjorde du så næsten jo. Det gjorde jeg så næsten, ja. Ja. Men ude ved min mor, der igen det her med det sociale, ikke? Hun var altid sammen med mennesker. Men dengang, det hed Græsset, der hvor man drak. Det var sådan et socialt sted, hvor man var. Og jeg kan ikke huske hele historien, hvordan det er, men der kommer en ærtemand. En ærtemand? Ja. Og det har jeg kaldt ham hele livet. Men det handler simpelthen om, at der kommer en mand i en... og igen, jeg kan ikke huske, om det er noget varevogn / lastbil. Jeg kan ikke helt... Han har i hvert fald bare ærter i en masse.
Altså Ja. han har frygtelig mange ærter. Og han kommer den her dag, og jeg skal jo tydeligvis derover for hjerter. Og så siger han til mig, at jeg har noget til dig inde i bilen. Inde ved, hvor førersædet, sådan noget passagersæde er. Og så siger han, hop lige ind, så skal du få det. Og det gør jeg. Og så kommer han også ind. Men han finder ikke noget til mig, umiddelbart. Men han rører ved mig. Han nusser mig på låret og kommer tættere på min intime dele, ikke? Og jeg kan bare, jeg husker det, og jeg mærker den der, det her, det er ikke rigtigt. Altså det her kan jeg ikke lide. Og han bliver ved med at sidde og nusse mig, og han bliver ved med at komme tættere og tættere på, og så rører han det andet lår, og kommer tættere på mig, altså sådan fysisk også, og ikke kun med hånden. Og så bliver jeg virkelig bange, åbner døren og løber. Og jeg kan ikke huske, at min mor står på det her græs her, som det blev kaldt, ude foran St. Øst, og drikker, eller står der, eller om hun er hjemme, om jeg løber hele vejen hjem. Jeg har ingen erindring om det. Det næste, jeg husker, er bare, at jeg sidder på politigården, og hun siger, sig det så, Janne. Sig det så. Sig, hvad du sagde til mig. Og jeg er helt forstenet, og jeg er faktisk usikker på, hvad hun vil have mig til at sige. Og det ender med, at jeg ikke siger noget som helst. Og den her betjent får sådan ligesom indikeret, at han kan jo ikke gøre noget, hvis jeg ikke siger noget. Altså men jeg vil ingenting sige, og jeg er skræmt, og hun bliver ved med sådan at sig det så, Janne. Fortæl ham så. Fortæl betjenten, hvad du fortalte mig. Og jeg er sådan, det kan jeg ikke. Jeg er usikker på, hvad du vil have, jeg skal fortælle ham, og jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst, hvis det endelig er, jeg finder ud af, hvad jeg skal fortælle ham. Og vi tager afsted derfra igen, og der sker aldrig mere i den sag. Andet end at jeg gennem mange år efter får at vide, at ja, hvis det ikke var for dig, så kunne vi jo faktisk have straffet ham, eller det er jo på grund af dig, at der ikke skete noget med ham, eller sådan. Og du fik skylden for det? Ja, det gjorde jeg. Ikke, hun satte ikke spørgsmålstegn ved, at der var sket mig noget. Nej. Det har hun aldrig gjort. Altså hun stolede blind på, at han havde rørt ved mig, hvor han ikke skulle røre ved mig. Men efterfølgende, altså fordi der så ikke skete mere i sagen, det var bare mig. Altså det var min skyld. Ja. Ja, okay. Så det har de jo været gode til begge to. Altså både min mor og far. Ja, skyldfølelsen. Ja. For hvis det ikke var for dig, så. Ja. Altså, så var han blevet straffet. Eller hvis det ikke var for mig, så havde min far jo ikke skulle lægge sit ur i pant. Eller han havde ikke været så hurtigt ædru. Eller, altså, så det har de jo begge to givet stærkt udtryk for, at hvis det ikke var for dig, Janne. Og det har altid klinget mærkeligt fra min fars side af. Har jeg altid følt, for han kæmpede i 3 år for at få forældremyndigheden over mig. Så jeg har aldrig rigtig forstået, hvorfor givet det, for så at give mig skyld for alt muligt senere hen. Det giver ikke så meget mening, kan man sige. Ikke rigtigt. Altså, så jeg synes, den har i hvert fald klinget lidt sløvt, ikke? Ja. Men jeg har jo taget det til mig. Altså, jeg har jo taget til mig, at alting er min skyld. Alt dårligt, der sker, er min skyld. Det er hårdt. Ja. Jeg vil sige, en ting er jo så de her psykiske. Min mor tævede mig jo, som jeg sagde før, også rigtig lang tid. Men det sidste gang hun tæver mig, der er jeg 16 år, og er kæreste med dig, faktisk. Jeg har været kæreste næsten 2 år. Jeg har ingen erindring om, hvorfor hun bliver vred på mig. Altså overhovedet. Jeg ved det ikke. Igen, min tilstedeværelse var jo nogle gange rigeligt, så jeg ved det ikke. Men jeg ved i hvert fald, at vi ikke er sammen derude. Jeg er alene ude ved min mor. Og lige pludselig bliver hun bare så vred, at jeg bliver slæbt rundt i det der køkken
ude i Birkparken. Jeg får slået hovedet ind i overskabene. Jeg får slået lænd og ryg ind i bordkanten. Jeg bliver revet i håret og flået hen, så jeg ligger med ansigtet nede på køkkenbordet, som det er jo ikke engang linoleum. Jeg kan ikke engang huske, hvad det er for en slags bord det er, men det gør frygtelig ondt. Og hun smadrer mig ind i komfuret og ind i kølfryser. Imens hun bare råber af mig. Altså hun skælder mig bare ud. Jeg har ingen erindring om, hvad hun siger. Jeg husker bare, at jeg kan huske det her med, at jeg føler den der spytfølelse i ansigtet. Altså jeg kan mærke, hendes spyt, det rammer mig, når hun skælder mig ud, altså når hun råber. På et tidspunkt ser jeg jo min lillesøster. Hun ser det, og jeg får bare kigget på hende, og jeg er usikker på, om jeg faktisk siger, gå på dit værelse. Og det gør hun, heldigvis. Og så bliver min mor ved, og på et eller andet tidspunkt igen, så er det som om gassen går i ballonen, eller hun får afrækket af det, hun skal. Og så giver hun slip. Og så løber jeg. Alt, hvad jeg overhovedet har lært. Og ringer til dig. Og siger, jeg ved ikke lige, hvad der er sket, men min mor har lige taget mig. Og jeg har igen ingen erindring om, hvor jeg når hen, og hvordan du kommer derud, men du er der bare lige pludselig, og er så vred. Og skælder, altså og råber min mor igennem døren, og sådan, at hun skulle åbne døren, og hvis hun ville slå på nogen, så kunne hun komme ud og slå på dig. Og det ville hun jo ikke. Hun ville overhovedet ikke åbne, fordi nu kunne hun jo forstå, at der var en anden form for vrede på den anden side. Men jeg kan huske, at det er den første gang, jeg har sådan følelsen af, der er en, der står i mit hjørne. Altså, det var så godt. Altså, det føltes så fedt, og så rart, og sådan forløsende, at nu var der en for mig. Altså, nu var det ikke på grund af mig, eller min skyld, eller hvis det ikke var fordi et eller andet, jeg havde. Men du var der for mig. Altså, du ville mig. Det husker jeg sådan helt tydeligt. At det var, det var en fed følelse. At have en stående i sit eget ringhjørne. Det satte en tung vægt i mit system, at jeg tænkte, okay, fedt. Det er faktisk et menneske, der vil mig. Ja, jeg kan sagtens huske dem. Jeg tror ikke, jeg har været så vred i mit liv. Men, nej, og det var jeg ikke. Og og det er det, der er så... Altså, det var jeg. Ja, men det var jeg ikke. Nej. Og jeg slog jo heller ikke igen. Altså, jeg har aldrig nogensinde svaret igen, når min mor blev så vred. Jeg har aldrig svaret min mor igen. Punktum. Det turde jeg slet ikke. Det gør mig lidt mere med min far. Der var noget mere mod, fordi han var overhovedet ikke så fysisk som min mor. Men jeg blev aldrig vred på hende. Altså, det var aldrig sådan noget, jeg gjorde modstand, eller svarede igen, eller jeg var bare i det. Altså, hun fik bare lov. Ja. Fordi jeg tror og håber på, at jeg har tænkt, på et eller andet tidspunkt, så holder hun vel op. Ja, så har du været bange. Jeg var pivbange. Altså, jeg var hunderad for min mor. Hold kæft, jeg var bange for min mor. Du var jo bange for, hvilken reaktion, hvis du begyndte at reagere på hende, hvad ville det så gøre ved hendes yderligere? Ja, hvor vred kan hun egentlig reelt blive? Ja. Og jeg tror aldrig, jeg har haft et behov for at opleve, prøve at presse grænserne ud til at sige, hvor vred kan du faktisk blive? Det var mere sådan, du behøver slet ikke at blive vred på mig. Du gik lidt med langs væggene, hvis du kunne? Ja, helst. Og gerne under gulvet, hvis muligt. Og sådan tror jeg egentlig også, at hun har oplevet mig. Altså, det var jo nemt at have mig med alle steder. For jeg var der bare. Men kan man kalde det, du måske var over for din mor, du var sådan lidt underdanig? Ja, jeg var i hvert fald bange. Ja. Jeg var hunderad. For jeg vidste ikke, hvilken mor jeg fik. For jeg vidste ikke, hvornår promillen nåede et vist punkt.
Og nogle gange så hed det jo øl, andre gange så hed det jo øl og shots eller drinks eller sådan noget. Og når hun blandede, var det jo vildere endnu. Men jeg vidste jo ikke, hvad hun blandede. Og hvornår, når hun gjorde hvad der så skete. Så jeg har altid været utryghed, fordi jeg ved ikke, hvem hun er. Jeg har ingen erindring om, at hun nogensinde har været ædru. Før lige inden hun dør, ikke? Ja. Hold da op. Sikke nogle historier og nogle oplevelser. Det bringer mig lidt videre til et segment, vi har, som hedder mennesker, der har gjort en forskel. Ja. Det kan selvfølgelig være et, det kan også være flere. Der har været flere. Der er selvfølgelig en gennemgående i et familiemedlem, i min faster. Men der har været sådan små tidspunkter i mit liv, hvor der har faktisk generelt fandtes der var så rigtig mange gode mennesker i mit liv. Selvom at jeg var i de miljøer, jeg var i. Men den ene, han sørgede for at komme i skole, når min mor lå døddrukken. Inden min far fik forældremyndigheden. Så kom han og hentede mig om morgenen. Og så han før jeg kom i skole til tiden, og passede den så godt som det nu kunne lade sig give sig, ikke? Han var også misbruger og var i et samme miljø, men han gjorde det. Ved min far var det, uden at de vidste, hvad der foregik hjemme med mig, der var det virkelig nogle veninders forældre, der var gode. Jeg fik lov til at være der altid. Altså på hverdag, og så måtte vi godt sove sammen. Det havde nogle super gode, søde mennesker i det. Men jeg tror, sådan gennem det hele af mit liv, der er det min faster. Og det er det, fordi hun, som sagt, har været der lige fra jeg blev født. Men det var hende, der hjalp min far med at lave papirarbejdet, så han fik forældremyndigheden. Fordi jeg tror ikke, han selv kunne have formuleret sig. Der fandtes jo ikke ChatGPT dengang, kan man sige. Så hun hjalp ham enormt meget med alt det der papirarbejde og sende til de rigtige instanser og få indhentet de ting, man skulle. Og hun sørger for, at når jeg kommer hjem til min far hver en weekend, så er vi tit inde ved hende, hvor jeg bliver stopfodret med mad og drikke. Altså, så de ved, så de prøver i hvert fald at holde mig i live de næste 14 dage, indtil jeg kommer hjem igen til dem. Hun er der på min første skoledag. Hun sørger for tøj til mig på min første skoledag. Hun er med ud at købe mit konfirmationstøj. Det er inde ved hende, jeg holder min konfirmation. Hun er der. Altså, hun er med til at vise mig. Vi holder julen. Jeg holder et hav af jul og nytår derinde hos hende af min onkel. Hun viser mig en anden verden. Altså, for mig en anden verden. Det er jo den samme verden, jeg lever i, kan man sige. Men den er bare sådan noget helt andet. Der skal man ikke drikke. Og man skal ikke have huset fyldt med mennesker. Og man skal ikke være fuld. Og der skal man bare være. Og det er klart hende, der... Så hun tog dig ud af den kaotiske hverdag engang? Ja, det gjorde hun. Og tit, heldigvis. Ja. Og jeg vil sige, at jeg er også glad for, at det var jo hende, der havde boet ude i Bolbro først. Hun boede i det rækkehus, som min far flyttede ind i. Så det var faktisk på grund af, at hun flyttede, at vi så kunne bo der. Men det var også derude, jo, hvor jeg fik lov til at være barn. Altså, de første veninder, jeg faktisk får, det er jo mens min faster bor derude i Bolbro. Og så kan jeg jo så nærmest beholde dem, hvad jeg vil sige. Så får jeg dem lidt igen, da vi så selv flytter derud. Og så starter jeg på skole med dem, og
og bliver nabo med dem. Så ja, det er klart min faste, der er gennemgående lyspunkt i mit liv. Ja. Det er det. Hvis vi så kigger på i dag, hvordan synes du så, at du er mærket af din barndom og din ungdom? Hvor kan det ses, og fylder det stadigvæk? Ja, det gør det. Jeg er jo stadigvæk... Jeg kan ikke lide, når folk er i konflikt. Hvis nogen råber højt, eller hvis jeg kan mærke, at de begynder at slås, så er jeg den første, der løber væk. Jeg vil ikke være en del af det. Jeg kan heller ikke lide, hvis nogen bliver så vrede på mig, at de råber. De må gerne blive vrede på mig, jeg vil gerne diskutere. Men der er bare forskel for mig, om vi diskuterer, eller om du hæver stemmen for at bare råbe af mig. Ja. Altså, og så vil jeg jo sige, i forhold til opdragelse, altså vores unger har jo aldrig oplevet det som noget af det, som jeg selv har. Jeg har altid været meget opmærksom på, at deres skolegang skulle passes. De skulle vide, hvor jeg var. Jeg skulle vide, hvor de var. Jeg havde intet behov for, at de nogensinde skulle se mig fuld. Jeg har været meget... Jeg har i hvert fald fortalt mig selv tit, at mine børn skal vide, at jeg elsker dem, jeg vil aldrig slå dem, og så vidt det var muligt, vil jeg heller ikke gøre dem til skilsmissebørn. Og jeg tror egentlig ikke, det er selve skilsmissebørnene, at jeg sådan, men det var den måde, mine forældre gjorde det på. Og jeg sådan tænkte, det skal det. Og så kan man jo sige, du kunne jo bare blive, jamen det skulle de ikke. Altså, jeg ville for alt i verden gerne undgå. For vi to har jo snakket om det tit, hvis vi ikke havde kunnet sammen, hvis der var noget i livet, der gjorde det. Så var det jo sådan, det var. Så blev de jo skilsmissebørn. Men det var bare sådan 3 grundsten. Altså det var sådan, de skal ikke være skilsmissebørn. De skal ikke opleve mig fuld, og de skal ikke have tæv. Altså, og så skal de bare mærke, at jeg faktisk elsker dem. Og at jeg gør alt, hvad jeg overhovedet kan, for at de har det godt. Det er måske lidt nemmere sagt end gjort, når man får børn som 18 og 19 år. Men jeg står ved, at jeg har gjort alt, hvad jeg sådan synes, jeg kunne. Og jeg vil sige, at taget betragtning af, hvor du og jeg kommer fra, så har de haft det godt. Altså, så kan vi altid en dag trække dem ind i historien. Så kan de måske fortælle noget andet. Afslut med dem også. Ja. Men som udgangspunkt har jeg jo holdt det, jeg lovede. De blev ikke skilsmissebørn. Jeg har aldrig taget dem. Og jeg tror da, at de ved, at jeg elsker dem. Og ej, det er jeg ret sikker på. Det tænker jeg, de gør. Ja. Jeg fortæller det i hvert fald gladeligt. Det er jo det. Jeg tror også, de har mærket det. Ja. Og igen, det der med, altså de skal vide, hvor jeg er. Ja. Det er noget af det kan jeg mærke, det tager jeg med, fordi hvor var det ikke fedt. Ikke at vide, hvor ens forældre var. Altså, hverken fysisk eller psykisk. Det var rædselsfuldt. Og hvor er du i dag? I dag er jeg jo blevet uddannet pædagog. Jeg blev det jo lidt sent, da vi ligesom startede vores familieliv lidt tidligt. Men jeg har jo en teori om, at jeg er blevet pædagog, fordi der ikke skal findes flere Janne. Eller hvad man nu ellers måtte hedde. Men jeg er landet så fedt. Et sted i livet. Altså jeg er så glad for den tilværelse, vi har i dag. Igen, vi er gift på 25 plus år. Har været kærester i 29 år. Har 2 voksne børn. Et barnbarn. Fantastiske mennesker omkring os. Og et hav af kærlighed. Både til hinanden, men også fra andre og til andre. Og det er et fedt sted at stå, når man lige har siddet og ridset noget af sit liv op, ikke? Men det er jo også, altså, nu kan man sige, det er lidt måske en fælles en, den her også, men det er det her med også, at det har jo taget lang tid at komme herhen, men det er jo også det her med, at vi har, skal man sige, vi har ryddet op.
Ja. Både i vores egen rygsæk, men og har også måttet, jeg vil ikke sige, at jeg har smidt nogle mennesker ud, men vi har måttet bekære nogle mennesker lidt på sidelinjen for at kunne gøre plads til, at vi selv kunne hele. Ja. Og det kom så løbende, kan man sige, ikke? Altså, vi gjorde det blandt andet med min mor og stedfar på et tidspunkt også, ikke? Hvor der var et par år, hvor de ikke ville snakke med os, fordi de var vrede på os. Det er så en ting. Men det næste var jo, at da deres misbrug tager til, der trækker vi os, fordi vi er sådan, der vil vi i hvert fald ikke være en del af. Og sådan har vi jo flere mennesker igennem hele vores liv, venner, veninder, familie, hvor vi bare kan mærke, at her, der prøver vi i hvert fald at komme væk fra, så det hjælper ikke, at vi bliver trukket tilbage. Nej, at vi bliver ved med at stå sammen med jer, så vi prøver lige at rykke os over på den anden side af gadenagtigt, ikke? Men det har også været hårdt. Fordi igen, så er det også både familie, men det er også nogle gode mennesker egentlig. Det er jo ikke fordi, det er dårlige mennesker. Vi har bare ikke vildt det samme. Vi har ikke været samme sted i livet. Nej. Altså, nej. Så har jeg et sidste spørgsmål, eller et sidste punkt i min dagsorden, hvis vi skal sige det på den måde. Der er måske sådan, det er et dobbelt spørgsmål, fordi det er sådan lidt, nu har du siddet og ridset nogle punkter op, som har været i hvert fald dannende for dig. Og så kan man jo spørge, om der er noget i din historie, du vil ændre, og hvad du tager med dig videre. Ja, altså, jeg har faktisk i mange år sagt, at der var ikke noget, jeg ville ændre, for jeg kunne godt lide det menneske, jeg var blevet, og jeg var blevet til. Men jeg må også tilstå, at efter en snak med en veninde, jeg havde for ikke så frygtelig længe siden, hvor vi snakker om, men kunne vi ikke godt have været noget herhen, uden det hele? Altså kunne man bare en tiendedel, halvdel, det ved jeg ikke. I hvert fald have taget noget af det fra. Kunne vi ikke godt have været noget her til at blive det her menneske, uden det hele? Så vil jeg da klart gerne lige trække noget fra. Men når det er sagt, så må jeg også bare stå ved, at jeg kan godt lide der, hvor vi er landet. Og jeg vil sige, det jeg altid tager med mig videre, det har jeg jo gjort siden, at jeg var helt lille. Jeg ved i hvert fald, hvor jeg ikke skal hen. Jeg skal aldrig, og jeg mener aldrig være som min mor og far. De skulle aldrig være forældre. Min far var et bedre alternativ at være hos end min mor. Men de skulle som grundlæggende ikke have været forældre. Og selvom at vi fik på puklen af, at vi var unge, og nu blev det sikkert noget værd råd for både os og børn og alt muligt andet, så står jeg simpelthen ved, at vi gjorde det. Altså vi har formået at gøre det bedre. At være bedre forældre, end vi to vi har oplevet. Men ja, det var min første, altså jeg har sagt den, siden jeg var helt lille. Jeg ved ikke, hvad jeg skal blive til. Jeg ved ikke, hvad jeg skal, når jeg bliver voksen og stor og sådan noget. Jeg skal bare ikke være som min mor og far. Og i mange år var det egentlig bare min mor, fordi det var klart hende, jeg var, hvor jeg tænkte, altså jeg får jo ingen mennesker omkring mig hele mit liv, hvis jeg bliver som min mor. Selvom hun var så social, og det kan jeg jo godt se, også nu, det var hun. Men jeg synes, hun var et frygteligt menneske. Et helt igennem frygteligt menneske, så jeg var sådan, jeg kunne ikke forestille mig, at jeg skulle blive som hende. Og så senere hen, da jeg så bliver større og større, oplever, hvordan min far er far, så nej, det havde jeg heller ikke brug for, at jeg skulle blive som ham. Og vi skulle have det stik modsatte. Ja. Altså noget mere ro og stabilitet og kærlighed og ja. Har du lykkes med det så? Det synes jeg. Det synes jeg faktisk, vi har, ja. Men jeg står også ved, at havde vi to ikke fundet hinanden i de tidlige år, vi gjorde, så er jeg ikke sikker på, at jeg havde fundet det. Men jeg er sikker på, at jeg ikke var endt som mine forældre et langt stykke hen ad vejen, fordi det er jeg simpelthen for stadig til. Men hvor jeg så var landet, det tør jeg ikke sige. Men jeg tror bare aldrig, jeg var blevet som dem. Nej. Tak, fordi du ville fortælle din historie.
Selv tak. Og så vil jeg sige tak til lytteren. Det var de 2 første afsnit, som var meget personlige for os, men også nødvendige at få fortalt, for også at fortælle, hvorfor vi har valgt at lave Børnetiden. Og som sagt, så er der flere samtaler i støbeskeen, der er i gang med at blive optaget og redigeret. Og vi aner ikke, hvor ofte vi udkommer. Det ved vi ikke noget om endnu. Det må vi se. Det må tiden vise, men hver historie, som udkommer, er noget helt særligt, og en historie, der er nødvendig at lytte til. Men så vi vil gerne sige tak, fordi I lyttede med, og bare tak. Tak.